hygge for os er helt klart at være sammen med venner og familie og lave noget god mad, spille nogle spil, være sammen. Kvaliteten udtrykker sig helt klart i de her små detaljer også med for eksempel push-open i frys og køl og skufferne, der kører nemt, inderskuffer og det, ned til mindste detaljer er der tænkt over det hele. JKE hjalp med at skabe den her helhed, hvor vi kunne vælge elementer både til begge bade og til køkkenet med de her trælemælder, så det skabte en rød tråd. Og generelt er det bare tænkt på alle detaljer i forhold til ønsker i køkkenet, som skabte den her helhed for os.